Er du nogensinde blevet passet af en babysitter, der gemmer noget nede i sin hemmelige kælder? Tør vi munden gå dernede? Papa, jeg er Riley. Jeg er jeres nye babysitter. Hej, Riley. Åh, hun vinker igen. Det er bare værd, sikker. Jeg er helt normalt større, men du er meget større, Riley. Jeres forældre er på ferie i et par dage. Åh, så er vi hele huset for selv. Sådan, mand. Så jeg skal nok passe på jer alle sammen, og vi skal have det rigtig sjovt. Yes, jeg glæder mig. Vi skal have pandekager til aftensmad, og vi skal have slik til dessert. Først, så skal vi have en skattejagt, så I kan undersøge hele huset. Find 10 teddybjørn, jeg har gemt rundt omkring i huset. Okay, den er med på. Vi finder alle 10 teddybjørn. Der er en lige der. Jeg har fundet en. Åh, jeg har fundet to teddybjørn til hver singer. Let's go. 9 ud af 10 fundet. What? Vi fandt dem alle sammen. Hey, stop med at slå på mig. Hjælp, Riley. Riley, hjælp. Hjælp, jeg gemmer mig bag Riley. Ja, det her hus, det ser så sjovt ud. Ja, det tror jeg er med mig også. Det er, mand. Jeg glæder mig til at lege hele huset. Og vi skal lege med fiskene også. Vi skal lege med mere på gulvet og alt muligt. Vi kan snart lege, men først så skal vi have noget mad. Åh, jeg er med på mad, Riley. Jeg kan rigtig godt lide mad. Hvad skal vi have? Hvad kunne I tænke jer at spise? Burger eller pizza? Det er faktisk meget svært. Jeg tager pizza, især den der pizza der. En pepperoni pizza. Det kunne jeg mega godt tænke mig. Kunne du tænke dig ananas på din pizza? Prøv lige at skrive en kommentar, om du skal ananas på din pizza eller ej. Okay, det ser vist ud til pizza vandt afstemningen. Sådan, mand. Det var det, jeg allerede mest havde lyst til. Men jeg kunne også godt spise en burger, hvis det var. Lad os tage ud i køkkenet, hvor pizzaen er. Med pizza. Pizza! Hvad i alverden er det her? Det er jo grøntsager. Ow! Kan vi lege nu, Riley? Ja, selvfølgelig kan vi det. Gå ind i legerummet, så starter vi snart. Okay, Riley, jeg går ind i legerummet. Okay, så vi skal lege. Jorden er giftig. I må ikke røre jorden. Kan vi se, hvem der kan vinde? Jeg hopper op på den her. Er det højeste op, man kan være? Er I klar alle sammen? Jeg er i hvert fald klar. Det ser vist ud til, de andre ikke er klar. Okay. Alle tingene forsvandt. Jeg gemmer op på den her. Sådan. Kan jeg tæve ham der? Det er ham, der prøvede at tæve mig tidligere. Gå ned. Det er mit sted. Der er ikke plads til at spille to. Okay. Jorden blev faktisk giftig og fuld af lava. Riley, den her leg, den virker sådan lidt voldsom, vil jeg bare lige påstå. Okay, der er ingen, der kommer ind på min. Det er godt. Det er jeg glad for. Ellers får jeg også med battet. Der bliver færre de her cubes. Og tiden går også mere og mere ned. Vi skal skynde os hurtigere til at løbe hen på dem. Hvor lang tid har vi til næste gang? 3 sekunder. Sådan her. Bare tag den nærmeste. Der er ingen grund til. Marker Q, du er jo crazy. 5, 4, 3, 2, 1. Der er kun én. Når han det? Når han ikke? Riley, han død! Han vitterlig død, Riley! Godt arbejde, gutter. Tak. Mange tak. Det var altså awesome. Tak, Tucket Tom. Vi leger igen. Jeg er ret sikker på, at vi ikke skal lege den leg. Der var ret op til flere, der er døde. Nu skal I sove, og så kan vi lege igen i morgen. Hvad med pizza? Jeg kunne godt tænke mig et stykke pizza mere. Pizza mere. Eller en småkage. Ikke det der salat, det skal jeg ikke have. Okay, så går vi sikkert sammen. Op ad regnbuetrappen og ind i soveværelset. Men hey, vi har ikke leget med fiskene. Må jeg tage en fisk op og lege med den? Jeg kan lege, jorden er giftig. Godnat alle sammen. Okay, Riley, du har ret. Det er godnat-tid i stedet for. Gutter, hørte I det? Hørt hvad? Jeg kan høre noget meget, meget glad musik, så jeg tror ikke, der er nogen grund til at være hange. Ja, hvad var det? Hvad var det, Riley? Hvor er Riley overhovedet? Det ser vist ud til, I bør komme med mig. Gutter, løb! Løb! Hvorhen? Jeg ved ikke, hvorhen. Vi kan ikke løbe udenfor. Jeg prøver at hoppe op på øverste hængekøj, det kan jeg ikke. Det der monster der. Okay, jeg er ikke bange for monsteret. Jeg redder de andre. Jeg har et bat. Kom bare an, monster. Lad være med at gå efter de andre. Gå efter mig, monster. Monster, gå efter mig. Det går ikke efter mig. Kom nu, monster. Kom så. Kan nogen tage mig, monster? Sådan der. Jeg løber efter monster. Jeg prøver at redde de andre. Jeg kan godt redde. Nej, hvad? Jeg blev dræbt af monsteret. Men jeg er tilbage, fordi jeg er så stærk. Hvad er alt det larm? Jeg sagde, I skulle gå i seng. Riley, monsteret. Der var et monster, Riley. Det dræbte mig, men jeg genoplevede mig selv. Jeg gav mig selv hjertemassage, og så kom jeg tilbage. Riley, gudskelov, du så er her. I så et monster. Seriøst? Er det jeres undskyldning? Det er vores undskyldning. 100%. Nej, virkelig. Det prøvede at dræbe os. Det er altså rigtig nok, Riley. Jeg ved godt, du ikke stoler på Oliver, eller Tom, eller nogen af de andre. Men du kan stole på værsinger. Please. Prøv at gå ned i seng, ellers så kan vi ikke lege igen i morgen. Hvad er det, den værste babysitter nogensinde, det her? Jeg kan ikke engang få lov til at ligge øverst til hængekøj, mand. Jeg ved ikke, hvad der er galt, men lad os nu bare gå i seng, ellers så vil Riley ikke lege med os. Vi kan da bare lege med os selv, kan vi ikke? Vi er alligevel så mange. Kom nu, hop ud over balkonen, og så sådan der, Riley. Hvad har du til morgenmad? Småkager til morgenmad, Riley. Eller salat. Jeg vælger småkagerne, Riley. Hvad siger du, Riley? Skal folk like den her video, hvis de vil have småkager til morgenmad? Hvad kunne I tænke jer at spise? Småkager. Vent, jeg skal få vafler eller pandekager. Jeg tror, det er en vaffeldag i dag. Men ligesom med pizzaen, kunne du tænke dig ananas på dine vafler? Så skriv lige en kommentar. Så er der bare vafler på bordet her, mand. Og jeg træder på dem alle sammen, så der ikke er nogen andre, der gider spise dem. Men det er kun mig, der vil spise de her vafler.
endelig kan vi lege, hva' Riley? Nu må vi have spist morgenmad. Hvad skal vi lege? Lad os lege gemmeleg. Gå ind i legerummet, så kan vi begynde. Okay, ind i legerummet. Jeg er klar. Okay, jeg skal finde jer først, og så kan I få lov til at gemme jer. Hvor skal vi gemme os, gutter? Langt væk. Ovenpå eventuelt. Jeg synes, vi skal gemme os ovenpå. God idé. Lad os tage afsted. What? Det var det, jeg sagde. Hvorfor får han bare alt credit for den idé, jeg sagde? Lad os gemme os op i den der ventilationsskak eller sådan noget. Wow, prøv at se, jeg fandt en nøgle på gulvet. Sweet it. Hvad har du fundet, sweet it? Vent. Det må nøglen, der åbner kælderdøren. Lad os gemme os ned i kælderen i stedet for. Fordi hvis vi har en nøgle, skal vi låse op og låse igen. Jeg håber, hun tæller til 10.000 hende der, Riley der. Ja, hun står i hvert fald stadig og tæller, fordi ellers så finder hun os lige om lidt. Lad os lige få låst op her. Sweet it, var det ikke dig, der havde nøglen? Sweet it. Stop med at stå på regionen. Kom hen til kælderdøren. Vi skal gemme os dernede. Præcis, talk it, Tom. Ja, hun finder os aldrig hernede. Er du helt ret i? Hun finder os aldrig, og det tror jeg ikke, det er en god ting, hun aldrig What? Hvorfor er der sådan en kæmpe vault hernede? Åben op, jeg kan trykke på det. Åben op, jeg kan dreje rundt på en 100p. Men vi skulle gemme os. Okay, så gemmer jeg mig her om bag. Kan jeg klemme mig ind? Ja, jeg klemmer mig ned her. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad der er bag døren. Jeg kan så lige sige, der er ikke noget bag døren. Jeg kan åbenbart se, der ikke er noget bag døren. Okay, så lad os finde ud af, hvad der er bag døren. Okay, der var noget bag døren. Hvorfor er der så tåget hernede? Det ligner et hemmeligt lager. Vent, hvad er det? Det er vores sted. Der er radioaktive materialer og bomber. Lad os kigge lidt nærmere på det. Det ved jeg ikke, om det er en god idé. Der er også våben og alt muligt. Men det er ikke lige så godt som mit bat. Jeg tror, at vi er nede i monsterets hemmelige hule. Gutter, vi er nødt til at fortælle det til Riley. Det tror jeg ikke er en god idé. Hvad i alverden? Hvor er vi henne? What? Vi er ikke de første, der er landet hernede. Men det mindste overlevede vi da. Oh my god, der skal lidt over det hele. Jeg kommer til at dø. Nej, bare roligt. Vi skal nok overleve, Svendt. Vi er nødt til at finde ud af en måde, hvorpå vi kan undslippe det her sted. Prøv at se. Der er en tunnel den her vej. Ja, kom. Tom, du skal med igennem tunnelen. Og så skal vi hernede. Prøv at kigge efter skeletterne, og så om de har våben, så vi kan beskytte os selv. God idé. Lad os se, om der er nogle våben på nogle af de her skeletter her. Skeletter, er der nogen af jer, der har våben? Har du våben? Marker, må jeg bruge din arm som våben? Oh, okay. Kom så, krigere. Lad os kæmpe os vores en vej ud herfra. Det lyder som en god idé, Tom, men du lyder også lidt nervøs. Nu lukkede døren bag os! Tom! Oh my god, der er levende døde! Nå, så gutter, I må ikke give op nu! Jeg ved godt, I er sammen med banken, men I er krigere! Husk, at der måtte stadig, det jagtede os i soveværelset! Nu skal I være frygtløse! Jeg kan også huske, det nakkede mig, Tom! Så måske er I andre, I kæmper, og så er jeg lige tager en pause. Det er nu, I skal være frygtløse igen! Hvad siger I til det, krigere? Jeg siger helt okay, I slås bare. Så står jeg hernede. Jeg beskytter udgangen. Jeg skal nok kæmpe her din side, Tom! Det er det, jeg vil høre, gutter. Kom så, nu skal vi vise dem, hvem vi er. Angrib! Tom, du laver slet ikke noget. Goddammit, jeg bliver nødt til at gøre det hele. Jeg kommer her og gør sådan der. Smæk. Sådan, Tom. Jeg gjorde det. Jeg har taget dem alle sammen. No way, gutter. Vi gjorde det. Jeg gjorde meget. Lad os gå videre. Ja, lad os komme videre herfra. Vi skal ødelægge de her brædder her. Jeg tæver dem løs. Så med battet her. Hvordan er ham der kommet igennem? Sådan der. Jeg gjorde det. Vent, skal vi hoppe videre her? Det ser vist ud til, at udvejen er lige derovre. Hvorfor er alt det her nede under babysitterens hus? Lavaen er på vej op. Vi er nødt til at være hurtige. Det er som om det her sted er bygget til at bare prøve at myrde os. Bare rolig. No worries. Selvom tingene bevæger sig. Oppimesteren skal nok klare den her oppi. No problems. Jeg var lidt bange for, at jeg måske ikke klarer den der, men det har aldrig været i tvivl. Sådan der. Og hop op. Let's go. Tom, er du allerede hårdere? Damn, du er hurtig, mand. Skynd dig hop, Freddy. Freddy, skynd dig. Lavaen, kan du nå det, Freddy? Nej! Freddie! Tom, Freddie, hun faldt i lavaen. Jeg er ked af at sige det. Det er kun mig og Coolboy tilbage nu. Hvor er vi henne nu? Det ligner en eller laboratorie eller sådan noget. Men hvem er det, der er deroppe? Børn! Er det jer? Ja, Riley. Er det dig? Jeg har let efter jer. Ja, vi lavede gemmeleg jo. Jeg kan godt forstå, du let efter os. Riley, vi gik igennem den her kæmpe gigadør nede i kælderen, og så fandt vi det her kæmpe uhyggelige hule hernede. Men hvordan er du kommet hernede, Riley? Ja, Riley. Hvad laver du deroppe? Så I så alting hernede, huh? Ja. Er det et problem, Riley? Det er mit hemmelige hul. Og det var ikke meningen, I måtte se det. Oh my god, Riley. Hvad er det, du gemmer hernede? Jeg troede, du var en babysitter. Nu er jeg nødt til at skaffe mig af med jer. Kan vi ikke bare nøjes med Tom? Eller vi lover ikke at sige noget? Jeg er ked af det, unger. Nej, du er den dårligste Riley. Vores forældre ved hvad du er. Tom. Hvad gør vi nu, Tom? Der er giftgasser. Vi er nødt til at komme igennem den der luftskak. Det er vores eneste håb. Okay, hvor den hen? Vi har mistet en, Tom. I gutter er nødt til at gå afsted uden mig. Jeg føler mig lidt træt. Carl. Vi går ikke uden dig, Tom. Kom nu, Tom. Du sagde, at du er en kriger, ikke også? Du er nødt til at kæmpe. Vi kan ikke gå uden dig, Tom. Lov mig. En ting. Hvad, Tom? Hvad skal vi love dig? At du bliver ved med at kæmpe. Det er kun mig tilbage, Tom. Alle de andre er døde. Du må ikke lade Riley...
Slip afsted med det her. Det lover jeg dig, Tom. Til at starte med, skal jeg ud herfra, ikke også? Du er helt tom i blikket, Tom. Tom! Åh, nej, Tom, jeg bliver svimet. Riley, jeg skal nok hæve det, Tom. Riley, du slipper ikke afsted med det her. Det lover jeg dig. Oh my god, vi har mistet Tom. Self-destruct ready. Okay, jeg bliver nødt til at sprænge det hele i luften. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal gøre. Det var Tom, der var at styr på det hele. Han vidste, hvad vi skulle gøre. Self-destruct initiated. Åh nej, jeg klikkede på den forkerte knap. Måske skulle jeg ikke klikke på self-destruct-knappen. Nu går hele basen i stumper. Hey, sådan der. Døren er åbnet. Måske skulle jeg trykke på den knap lige der. Der er Riley! Okay, jeg er klar med battet. Jeg er nødt til at slippe ud herfra. Hvad skal jeg kæmpe mod Riley alene? Hvor tror du skal hen? Jeg tror, jeg skal slippe ud herfra, Riley. Du kommer ikke til at slippe afsted med det her. Jeg keder det, børn. Jeg kan ikke lade slippe ud herfra alene. Du kommer til at betale for, hvad du gjorde mod Tom, Riley. Fint! Du fik mig til at gøre det her. Skal jeg besejre Riley alene? Hvordan kan jeg kan da ikke besejre Riley alene. Jeg skal op på de der platform. 100%. Ja. Nu kan jeg tæve Riley en lille smule. Sådan der. Det kommer til at tage lang tid, det her. Hvis jeg skal stå og tæve ind i knæet hele dagen. Riley, jeg håber, du... du skal lige stå stille her, Riley. Bare have tålmodighed. Jeg skal nok tæve din ben sønder sammen. Ja, hvordan har din knæ det, var? Ja, det der smil, du har der, det skal du nok få fjernet fra dig, Riley. Jeg kan godt udmærket huske, hvad du gjorde mod Tom. Var det giftgas, du brugte mod ham, eller hvad, Riley? Eller var det bare sovgas? Du kommer aldrig til at løbe, svømme eller cykle igen, Riley. Når jeg er færdig med dine knæ. Ja, uanset hvilke tricks det er, du har prøvet at kaste på mig. Jeg har luret med alle sammen, Riley. Jeg står klar. Det var lige ved at gå galt. Fuldstændig galt der. Du har snart ikke mere liv tilbage, Riley. Eller knæ for den sags skyld. Jeg håber ikke, du skulle bruge dine knæ til noget vigtigt. For lige om lidt, når det der lava går væk, Riley, så kan du godt gøre dig klar til at sige farvel og tak for at have stået op. Sådan der. Min knæ. Okay, du har besejret mig. Ja. Nemlig rigtigt. Jeg keder af, at jeg gjorde det her imod jer og Tom. Det er lidt sent at sige det. Vi stolede på dig, Riley. Og du myrdede os. Alle undtagen mig. Ved du hvad, jeg tror, jeg efterlader dig hernede. Please ikke efterlade dig hernede til at dø. Jeg har ikke fortjent det. Efterlade hende eller redde hende. Jeg kan ikke bestemme mig, fordi jeg synes, det er så synd. Der er så mange, der er døde i forvejen. Jeg redder hende. Vi kan godt redde dig, Riley. Men så tager vi dig også til politiet. Et fjols! Tror du virkelig, jeg havde tænkt dig? Lad dig gå ud herfra i live. Jeg tager jer alle ned sammen med mig. Nej! Det hele sprang i luften. Der er ild i det hele. Oh my god. Nej, Riley. Hvad laver du? Riley. Jeg vil jo redde dig. Nej.